Og vi skal derom, vi også. Vi skal derover først, og så tager vi en bytter bagefter, hvor vi tager den modsat. Jeg tager bare to. En for alle. Alle for en. 3, 2, 1, nu! Skal vi ramme hinanden? Fik lige fire i røgn. 3, 2, 1, go. Flot. Sneaky bastard. Det er mindre nu. Bag det andet, Bjarke. Hvor er du visuel? Ja. Motor. Kasper, han løber tilbage. Jeg kunne se, sådan et stykke er der, hvor du står der. Nå, der er dem, der har en i.